Adams, det er Tom Gator. Velkommen tilbage til Astroneer, hvor jeg håber, at jeg stadig har mistet vitamin for min. Den er rigtig, rigtig god. Den er rigtig, rigtig god. Og det er den, fordi jeg har forberedt en del til det her afsnit, som i dag handler om, at vi skal have opgraderet vores rumraket. Vi skal have opgraderet vores rumraket, fordi lige nu bruger vi... Og jeg skal også vise jer alt det, jeg bygger lidt flere ting. Men lige nu bruger vi de her solid fuel thrusters. Og det er sådan en one time use. Lige så snart den er brugt, så kan den ikke bruges mere. Det betyder lige nu, at vi har sådan en kirkegård herover af dem. Så fordi vi har brugt en del, og jeg mener også, der er en oppe i luften et eller andet sted. Det spilder ressourcer. Vi skal bygge en motor, som vi kan genbruge, fordi så kan vi blive ved med at lave flere mere benzin til den. Og jeg tænker, det er vejen frem. Så det er det, vi skal kigge på i dag. Velkommen til. Vi skal bruge en del ting, vi ikke har i forvejen til at lave det. Vi skal kigge på, hvordan vi får gas, og vi skal til en planet, vi formentlig ikke har været på før, for at få det. Så der kommer til at ske en hel masse. Jeg har bygget et ekstra batteri herovre. Jeg har bygget herovre en ekstra storage pad ting, så vi har lidt forskellige ting og sager. Vi har, der er sket en lille smule tid, ikke meget, der er sket lidt tiden sidst, ikke også? Så det har vi kørende her, jeg har bygget, så der er en thruster på den her, så vi er klar til at tage ud, og vi har lidt, jeg har lidt kigget på, hvad vi skal bygge som noget af det første her. Og noget af det første, vi skal bygge, prøv at se den her, det er en, vi ikke har kigget på endnu. Are you ready for this? Vi skal bygge, ikke en medium solar, nej, ikke noget af det der. Medium shredder. Vi skal bygge en medium shredder, fordi den er ikke helt fundet ud af, hvordan den fungerer nu, og hvad vi kan bruge den til. Men fordi vi har jern nu, så kan vi bygge den. Vi har ikke så meget jern, men vi ved, hvor vi får det. Og det er ikke... Jo, det kommer ikke til at være svært for os at få. Hallo? Du skal være der. Sådan. Okay. Det er. Jeg styr på det. Jeg håber, I sagt på mere studier, fordi jeg glæder mig super meget til at komme videre. Og så vidt jeg forstår, så er vi nødt til, så snart i hvert fald, at kigge på de her alien structures og finde ud af, hvad de gør for at komme til det, som ligesom er endgame i spillet. Så det glæder mig også ligesom til at finde ud af, hvad er. Jeg havde egentlig ikke tænkt mig, at vi skulle lege med det, fordi jeg kan godt lige bare udforske og bygge. Men jeg tror, vi er nødt til at undersøge det. Jeg tror, vi er nødt til at finde ud af, hvad det går ud på. Nu bygger vi lige en medium shredder. Vi skal nok også bruge en platform. Tror I ikke? Lad os lige se, hvor stor er den. Den kan nok godt være på en... Pff, lad os prøve her. Er der noget, der hedder en medium platform? Large platform... Altså, det her, det er medium platform, ikke? Jeg ved faktisk ikke helt, hvad det der er. Large platform A. Starting platform. Meh. Starting platform. Behøver du være på en starting platform? Meh. Nu bygger vi noget. Nu bygger vi... Prøv at se. Vi bygger en large platform A. Det er to resin. We build it, and they will come. Jeg ved ikke helt, om den her kunne... Kan du være sådan... Skal du være... Du skal være der... Men hvis nu kunne være ude i siden, ikke også? Så ville det måske være plads til, at vi kunne sætte den her på den anden side. Det ser ikke sådan ud. Det ser ikke sådan ud. Det er også fint nok. Men i dag skal vi have gang i vores chemistry lab. Vi skal have bygget en atmospheric condenser. Vi skal lære alt muligt nyt i dag, og det glæder mig til, fordi det er vi slet ikke... Der er alt muligt nyt. Vi skal lære alt muligt nyt, og det er det bedste. Gør lige sådan, den er meget tung, men du kan godt bære den. Du kan godt bære den. Du er stærk. Du kan godt. Okay, så herover har vi lidt. Jeg burde virkelig flade sådan basen ud her. Det kunne være, vi skal kigge på det på et tidspunkt også. Men nu åbner vi lige dig her. Jeg sagde, vi pakker det ud her. Unpack. Det er. Here we go. Lad os lige sætte sådan der. Plug it and sådan der. Alright. Alt er fint. Så tager vi vores medium shredder. Det er, vi kan have den i vores rygsæk. Det er, og... Er du klar? Sætter den der. Med. Du fylder ikke engang... Okay, den fylder det der. Så shredderen er... Tror jeg stadig, vi kan sådan smide salvage ned. Lad os lige prøve at tage... Okay, nu kunne vi så bygge lidt tættere på det her, kunne man sige. Kan du... Han bare sådan den der. Det er nemt. Jeg tror vi smider salvage i den. Men hvad vil, eller det her ud i den. Jeg ved ikke helt hvad vi får ud af det. Okay, jeg tager fejl. Den her, hvad står der? Salvage, og der står der converts debris into scrap. Okay, men så ikke det her eller? Kan vi ikke bruge det her sådan noget? Okay, lad os lige finde noget debris. Fordi jeg går ud fra at det er fordi den er for stor. Vi skal have fundet en mindre debris. Og det burde ikke være noget problem, fordi vi har... Der er masser af sådan noget rundt omkring også. Det burde ikke være noget issue. Prøv at se, vi tager lige traktoren. Og så finder vi bare noget debris. Der må der være... Jeg tænker, vi skal have fundet sådan et... Et lille styrt eller sådan noget. Et lille... Vi skal holde... Vi skal lade være med at falde dernede. Til at starte med. Har vi overhovedet været den her vej sådan? Er vi på vej ud på et eller andet eventyr nu? Jeg slet ikke kan overskue.
Oh god. Er vi det? Ej, nej, der kommer til at være en bil eller sådan noget lige herovre, gør det, ikke? Jeg tror, vi har været før. Lige præcis, herovre. Det derovre. Jeg tror bare, det er det, vi skal bruge. Så prøv at se her. Så det her er noget debris. Kan vi tage det? Hvorfor kan jeg ikke tage det? Two lives for self. Hvordan tager vi det så? Er det her? Skal jeg seriøst bruge en kran til det her? Jeg kan bære kæmpe ting for... Okay. Okay. Hisse ham op. Hisse mig en lille smule op. Lad os lige lade vores bil op her. Okay, betyder det her? Jeg kan ikke tage det. Jeg kan ikke umiddelbart tage det overhovedet, faktisk. Er det ikke fordi, det skal graves fri? Jo, det skal graves fri. Ah, okay, okay. Så vi kan tage det med hjem, måske? Kan du... Den kan ikke rigtig være på her. Jeg ved ikke, om det giver mening, det her. Okay. Vi tager dig nu. Vi kan ikke have den nogen steder. Oh god, hvordan skal vi så få den med hjem? Du kan ikke være der, kan du? Jeg vil bare prøve den her medium shredder. Oh god, det kan det. Ikke slet ikke, der skal gøre det. God damn it. Hvordan får vi det her med hjem? Alright. Hvis ikke bjerget vil komme til Moses, så må Moses jo komme til bjerget. Var det, er det ikke sådan, man siger? Er det ikke sådan, man siger? Nu har vi taget shredderen bag herover i stedet for. Tror ikke, det er smart. Nu skal vi bare have fundet... Det ligger derunder. Okay, så prøver vi at smide den her i. Så laver den hvad? Det der bliver til salvage. Ah, så det vil give mening? Du kan ikke være der i, eller? Er du for... Den kan ikke være der. Okay, så det vil give mening at køre rundt og samle alt det her sådan debris op, vi kan finde, tror jeg. Debris. Og smide i her, og så få salvage til dig. Det er ikke alt debris salvage. I don't know, den snapper ikke. Okay, vi ved, hvordan det fungerer nu. Jeg tror, at det her salvage kan vi bruge... som sådan til at trade. Til at trade med. Ja, den her tror jeg vi skal bruge... Det er et helt andet setup, vi skal bruge til det her. Jeg ved ikke, hvor meget værd det er endnu at køre rundt og skaffe salvage. Hvis det er meget værd, så må vi jo gøre det. På et eller andet tidspunkt. Men lige nu tror jeg... Nu tror jeg ikke, det er der, vi skal... Lige nu tror jeg ikke, det er der, vi skal bruge alle vores penge. Okay, så det vi skal i gang med nu, er, at vi skal lave noget, der hedder titanium alloy. Og det er for det første noget... for det første skal vi bruge titanium, som vi ikke har fundet eller har endnu. Så det skal vi ud og finde. Og så skal vi bruge en gas. Vi skal bruge nitrogen. Så vidt jeg forstår til at lave det. Vi skal i hvert fald bruge gas. Så vi skal lære, hvordan gasser fungerer. Og jeg ved ikke helt, hvad vi skal starte med. Jeg tror, vi skal godt... Vi er jo på planeten her, hvor der... Jeg tror, vi har den her gas her. Så må ikke, vi bare kan... Her eller andet sted? Okay, okay, okay. Så lad os starte med at kigge på den, vi skal lære først. Hvis ikke vi har lært den. Muligvis har vi lært den. Alle sammen slap af. Fordi det er det, der hedder en atmospheric condenser. Har jeg lært... Er du noget sted herovre? Nå, ikke det. Kunne du være her? Atmospheric condenser. Okay, okay. Så den må være her eller sted. Det er ikke også? Oxygenator. No. Medium shredder. No. Ikke noget af det her. Atmospheric... Medium printer. Winch. No. Er du herovre måske? Ja, yes. Den er der. Det er den der. Det er ikke den der. Jeg tror, der er den, ikke også? Smelting furnace soil. Det er den her. Vi har fundet den. Vi skal bruge plastik. Hvordan får vi plastik? Oh my god. Okay, godt vi starter med den her. For så kan vi lære, hvordan man... Hvordan får man plastik? Okay. Hen til vores chemistry lab, fordi der må det stå, ikke også? Rubber, plastic, vi skal bruge carbon og compound. Det har vi. Okay, compound. Check. Carbon, jeg har allerede lavet noget carbon. Her, der. Oh yeah. Så kan vi godt lave den. Okay. Katastrofe afværet. Katastrofe. Nu laver vi vores første ting i den her. Cool. Lad os prøve at se. Det må ikke det er den her, vi laver den? Atmospheric condenser. Iron, glass og plastic. Okay. Så glass, iron og plastic. Det har vi. Prøv at se her. Vi har iron her. Oh yeah. Vi har glass der. Oh. Glass der, blev sagt. Og herover har vi... Den er der. Vores plastik. Sådan. Vi laver plastik. Det bliver den her planet super glad for. Jeg er sikker på, at vi har opfundet plastik. Det er lige det, den her planet har manglet. Vi skal bare smide plastik på hele planeten. Okay, så det er...
atmospheric condenser. Og så vidt jeg forstår, så er der forskellige gasser sådan i atmosfæren på alle planeter. Eller de planeter, der har en atmosfære. Det vil sige ikke den måne, vi har været på, men den her planet er der gasser på. Og hvis man bygger sådan en her, så kan man høste nogle af de gasser. Og så er der forskel på, hvor meget gas sådan der er i atmosfæren. Hvilket har noget, tænker jeg, har noget at sige med. Har noget at sige i forhold til, hvor meget sådan gas man får i af gangen, eller hvor lang tid det tager. Eller andet. Det finder vi ud af nu. Hvor stor er den her? Oh god. Ah, vi har gjort det. Vi har gjort det. Alright, så den kan vi jo bruge, den her medium, den her platform, som vi byggede lige før. Som vi satte herovre. Atmospheric condenser. Atmospheric condenser. Hvordan virker du? Du er kæmpestor. Ja. Ja, jeg ser det. Kører du så bare nu, eller? Hydrogen. Argon insufficient concentration. Nitrogen. Okay, så tallet hernede er, hvor meget der sådan er i luften, hvilket betyder, hvor lang tid det kommer til at tage. Sulfur kan vi få, helium kan vi få. Så vi kan kun få hydrogen og nitrogen. Der. Lad os prøve at lave sådan en her. Kan vi se, hvor lang tid det tager? Okay. Okay, så det står den at lave, eller? Jeg ved om... Hvis den nu havde stået... undskyld mig. Hvis nu den havde stået på en større platform, ville den så blive ved med at lave, indtil der ligesom ikke var mere plads på platformen? Det kunne være interessant at finde ud af. Har vi noget, hvor vi kunne skifte... For noget, der står på en stor platform lige nu, hvor vi kunne skifte den ud? No. Det jeg tænker er, at jeg kunne godt tænke mig at prøve at stille den på en større platform. Og se om vi så bare kunne lade den stå og arbejde. Hvad der? Lad os bare lave... Vi gør det bare. Vi laver en større platform. Giv mig noget resin, mand. Sådan der. Vi laver en større platform. Last platform... B, ikke også? Helt klart B. Det kan ikke være andet end B. Sådan der. Alright, så den har arbejdet nu. Og givet os... Det der? Er det gas? Jeg ser, så arbejder den videre. Okay, så det er gassen i hvert fald. Det er bare gas. Det er gas. Det er bare gas. Vi har fundet ud af, hvordan gas fungerer. Alright. Vi har allerede lært en hel masse. Okay, så jeg prøver lige at sætte den her op. Og så ser vi lige, om den kan stå og arbejde. Om vi kan få masser af det. Og så skal vi ud og finde noget titanium. Så skal vi ud, muligvis til en ny planet. Det ved jeg ikke helt nu, eller om det er på en af de planeter, vi har fundet. Eller allerede. Men det er så næste projekt, ikke også? Vi skal ud i rummet igen. Alright, det ser ud til, det virker. Så lige nu er den i gang med at lave nummer 3. Nej, jeg har set, det virker. Så flytter den bare på dem her. Så jeg tænker, hvis vi sætter nogle af de her medium storage på, så kan vi få den til bare at stå og producere gas. Jeg ved ikke helt, hvor meget vi skal bruge. Men okay. Så gassen her skal vi bruge til nogle af de ressourcer over i vores chemistry module. Vi skal for eksempel lave... Den her skal vi lave. Og der skal vi bruge titanium og graphene. Og nitrogen, ikke også? Og nitrogen, det er jo så det her. Går ud fra, jeg kunne ikke ud fra, at vi skal noget med det, sådan. Vel? Du kan bare være der, ikke? Det kan jeg nedad med, ikke? Hallo? Ved den ikke det? Why ved den ikke det? Hvorfor skal man gøre noget med det? Nej. Skal man gøre noget med det? Jeg går ikke ud fra, vel? Kan vi smide det over den her? Sker der ikke noget ved? Jeg tror... Okay, det tror jeg, vi finder ud af. Det tror jeg, vi finder ud af, når vi når dertil. Oh my god. Nu sætter vi den lige til... vi sætter den lige... Titanium alloy. Der. Okay. Det ser ud som, den skal være heroppe også. Nitrogen. Er det ikke det her? Nitrogen. Ah, okay. Nu virker det. Så, okay. Fair nok. Vi har styr på det. Så noget vi har, så styr på det. Så lad os komme afsted ud i rummet. Jeg har taget batteri med. Skal bruge det. Så den her skal vi nok ikke bruge. Den her kan vi undvære. Den sætter vi lige herovre. Ja, det vil bare være der. Sådan den her. Så, okay. Så vi er lidt forskellige med her. Lad os lige så... Okay, det er fint. Jeg tror, vi er klar. Jeg ved ikke helt, hvad for en planet vi skal ud til nu. Men det finder vi ud af, for du gør vi sådan her. Og så ser vi, hvad der er af planeter, som titanium, som har titanium deroppe. Se, den er der. Den var der. Den var der, mates. Alright. Så nu... Ud i rummet.
der. Det solo mener jeg bestemt ikke har. Siger launch der. Det solo. Nej, vi har. Der er ingen gasser og ingen titanium. Herover. Primary Malachite. Det er faktisk også ret fedt. Det skal vi helt sikkert også have i hvert fald. Malachite, det er kover, og det har vi virkelig ikke særlig meget af. Her, der er bare gasser på den der. Det er bare gasplaneten. Det er Titanite. Okay, det må være det, vi skal bruge til titanium. Det er... Visenya, var det den, vi var på sidst? Nej, det var Novus, vi var på sidst, ikke? Fordi den her har lithium som primary resource. Og secondary Titanite. Det ville også være fedt at angribe på et eller andet tidspunkt. Eller angribe, så jeg tager til, ikke? Vi tager til den her. Jeg ved ikke helt, om vi er nødt til at bygge en base op for at kunne få titanium. Jeg ved ikke, hvor langt ned i jorden vi skal. Hvis vi skal langt ned, så skal vi nok have en base op, fordi jeg har ikke taget særlig meget med sådan til det. Vi har kun nogle... Okay. Vi har kun nogle få tethers til det, ikke også? Jeg fik heller ikke set, hvor farlig den her planet var. Hvor kan vi lande den? Det er... Så bare gør det. Lige meget, hvor vi lander den. Vi skal bare ned. Let's get down to the surface. Ny planet, mates. Oh yeah. Oh yeah. Er det et godt sted, det her? Det er et super godt sted, det her. Jeg elsker også, at der ikke er dyr, som sådan angriber os og ødelægger det hele. Det er en isplanet. Det gør det sådan lidt nemmere, synes jeg. Okay, så vi har en generator med. Vi har et batteri med os. Kan du være et eller andet sted? Du er bare der. Det er fint, og det synes jeg, det blæser meget her. Er storme, ved vi det? Er storm noget, som de har taget ud af spillet? Eller kunne det være på sådan en planet som den her? Fordi der har ikke været storm på de andre planeter. Og i starten, da vi spillede Astronia, der var der sådan en storme, der virkelig kom og ødelagde det for en. Hvor man var nødt til at gemme sig inde i huset. Okay, så nu er masser af dem. Bunker dem der nu. Bunker dem, så kan vi lave... Tether. Der. Oh yeah. Oh yeah. Okay, sådan, vi kan lige køre den der. Sådan der, lave flere tethers. Sådan der. Vi har også batteriet der. Det er smart. Nu laver vi bare så mange tethers, vi lige kan, for jeg tror, uanset hvad, vi kommer til at skulle ned. Alright. Vi har masser af tethers nu. Lad os lige se, er det sådan en? Hvad er du værd? 66 værd. De bliver meget værd, når vi kommer ned. Alright, lad os lige se. Er der et hule sådan i nærheden, vi kunne gå ned i? Der er noget lige heroppe, ikke? Den ser ud som om, den bider den der blomst der. En ishule. Det er sådan en isplanet der. Det er meget cool. Hvad gør du? Jeg har ikke tænkt mig at finde ud af det. Okay, så der er sink herovre. Det er meget rart at vide. Det var ikke sink det der. 143. Nice. Alright, så vi er nok nødt til at lave vores egen hule. Hvilket jeg aldrig er sådan helt glad for. Ja, slap af. Slap af, vi når det. Vi når det nok, spil. Vi skal nå det. Rolig nu. Så må du lige holde vejret, ikke også? Sådan den der. Okay. Det er... Var der en hule herovre? Muligvis så vi en hule herovre. Let's check it out. Oh yeah! Vi gjorde det, hulen! Er den for stejl, den der? Oh god. Er der i hvert fald stejl, lad os sige sådan. Vi har ikke taget en kanister med, har vi? Så vi kan faktisk ikke bygge noget. Okay, så vi har ikke taget en kanister med. Jeg ved ikke, om vi kan lave sådan en. Kan vi det? Nej, der skal vi bruge resin. Goddammit. Dum, kom clean. Der er resin herovre. Alle sammen, slap af. Der er resin herovre. Okay, lad os lige bygge, så vi kommer derover. Det er... Nej, vi har bygget. Så vi kan komme ned i hulen. Og jeg tror allerede, vi har fundet det, vi skal bruge. Derovre. Skal vi bare lige have gjort det lidt mere sikkert her, tænker jeg. Der står du fint. Okay, fordi det er jo ikke sådan lige... Altså, det er ikke den fedeste trappe, vi har bygget der, vel? Er den væk, den der farlige blomster? Okay, fint nok. Så jeg tænker, jeg vil godt lige gøre det her lidt pænere. God. Det er ikke en særlig god trappe der. Nu siger det bare lige. Virker den? Okay, den virker.
Okay, if it's working, don't fix it. Er ikke det, man siger? Jeg virker. Jeg ender bare med at ødelægge det og trap mig selv hernede for evigt. Det er jo lidt dumt. Lad os komme hen og se. Er det ikke det her? Lad os prøve at se. Jeg tror, det her er lige præcis det, vi skal bruge. Se, Titanite. There we go, man. Vi har fundet Titanite. Nu skal vi bare masser af det. Kan I se, det er som om det er svære at grave her. Jeg er lidt glad for, at jeg valgte, inden jeg startede dagens afsnit, at lige lave det her drill mod, som gør, at vi kan bore igennem de... Fordi jeg er da så ikke sikker på, at vi kunne bore det her. Det er helt svært at bore i. Oh yeah. Oh yeah. Gimme, gimme, gimme. Det er sjovt, at is er så svært at bore i. Men vi gør det. Okay, så det skal vi have ret meget af. Jeg tænker, så meget vi kan få med hjem. Det tager vi med her. Sådan, den er svinderne... Så vi ender nok med at smide nogle ting heroppe på planeten, så vi kan have max af det her med hjem. Jesus Christ, der kommer til at være sygt meget af det jo. Jeg kunne også godt tænke mig at udforske den her hule sådan en lille smule mere og finde nogle bytes. Vi har seriøst brug for nogle bytes, og hvis der er mange bytes her, og de er meget værd, så ville det altså være, så ville det være meget cool. Okay, så tager vi det her. Ups. Sådan den der. Sådan. Okay. Okay. Det her kan vi stå og arbejde. Let's go. Oh yeah. Okay, så indtil videre har vi 1, 2, 3, 4. Vi kunne godt tænke os mere. Godt tænke os 5 i hvert fald. Lad os sige, at vi går efter at få 5. 5 af dem her. Og så ud for os kugle og se, om vi kan finde nogle nogle bites. We need bites. Lige en med dig. Er de hernede? De er hernede alle sammen, er de? Hvad? Jeg skal ikke dernede. Jeg er sygt ræd for at falde ned og blive fanget et eller andet sted. Og så ende med at dø. Og selvom så ondt gør det ikke at dø heroppe. Altså du spawner bare igen, og så har du mistet det stof, du havde på dig. Det ville bare være ærgerligt. Det ville bare være ærgerligt. Sådan den sidste, måske. Det var ikke nok. En sidste. En absolut sidste her. Sådan. Nej. Så lad os lige gå en runde. Skå en runde, fordi indtil videre har vi ikke rigtig fundet nogen af de her artefacts op, vel? Nå, det er der ikke. Okay, hvor meget du værd er spørgsmålet så nu? 300, nogen okay. We like this very much. Very, very much. Så dem her, de er også meget værd, ikke? Ja, ja, ja. Okay, jeg kommer lige til at farme nogle bites op, tror jeg nok. Sådan der. Det ville være dumt andet, ikke også? Fordi vi skal bruge alligevel, vi har 5.400. Jeg kunne godt tænke mig sådan 10.000 bytes, så vi kan jeg bliver helt bange for at være heroppe. Men der er sådan en, den her, jeg kan ikke vise den. Den hedder RTG, tror jeg. Og den tror jeg kan generere sygt meget strøm. Den koster bare 10.000 bytes, og sikkert også alle mulige ressourcer, vi ikke har. Men den tid, den sov. Jeg ved, at man er på hule-eventyr lige nu. Og jeg ved ikke helt, hvad for en retning vi godt vil gå. Vi er nødt til at have en base op. Der er sygt mange ressourcer, vi skal bruge. Der er crazy mange ressourcer op, vi skal bruge. Okay, lad os gå den her vej. Det er der en. For sygt meget for det her. Har du siddet lige og connecte? Det er. Oh. Har vi ikke flere nu? Goddammit, vi lavede så mange. Okay, vi har ikke flere nu. Så jeg tror lige, nu farmer jeg lige... jeg farmer lige lidt mere af det her. Titanite, ikke også? Og så tager vi hjem, og så... nej, de der bider. Og så tager vi hjem med det. Og så prøver vi at se, om vi kan lave hydrazine. Og vi er tilbage igen. Sikkert hjemme i basen. Godt nok min navn er den. Hvilket selvfølgelig altid er neden. Men sikkert hjemme, i basen. Med... prøv at se her. Exit. Check this out. Pænt meget, ikke også? Vi har pænt meget Titanite, ikke også? Sådan. Så nu er vi kørende. Nu er vi flyvende med Titanite. Jeg ved ikke helt, det skal formentlig ikke igennem den her over. Nej, det er soil sensitive. Der skal den slet ikke igennem. Hvor er den henne? Den her. Jeg tror ikke, de skal igennem den her. Muligvis skal de igennem den her. Lad os lige se, hvad den laver, inden jeg bare smider det hele i den. Okay, det troede jeg ikke, den skulle.
Gør det. Jo, selvfølgelig skal den. Det hedder jo ikke titanium, det hedder titanite. Okay, det skal den. Det skal den så. Så det ryger i der. Der. Then we take this. Og det her, det bliver så det, vi skal bruge, ikke også? Sådan der. Sådan der, og vi kommer til at have mere her. Alright. Vi kører det. Vi er kørende. Vi er flyvende i dag. Vi har lært alt muligt. Den her over har lavet tonsvis af nitrogen. Og vi er allerede så småt ved at finde ud af, hvordan det fungerer. Nu går vi herind i. Og siger dig. Titanium. Ja, titanium der. Og så graphene. Graphene, er det ikke det her? Det skal også blive den der. Goddammit. Nu stopper det. Nu stopper det. Okay, sådan der. Sådan der. Så graphite. Det troede jeg faktisk ikke skulle. Det skal det så muligvis heller ikke, eller hvad? Det er bare mig, der er helt galt på den. Graphite, nej, den her skal der ikke på. Skal den bare på her? Det er bare fordi ikonet ser sådan noget. Graphene. Det er fordi, det er noget helt andet. Vi skal på graphene, ikke graphite. Oh my god. Graphene. Skal vi bruge hydrazine? Og oh my. Hold op. Jeg er forvirret. Jeg er forvirret nok, spil. Jeg er forvirret nok. Okay. Hydrazine skal vi bruge. Oh god. Det vi garanteret ikke få på den her planet, kan vi? Det kan vi helt sikkert ikke. Hydrogen måske. Jeg ved det ikke. Nu laver vi lige hydrogen. Nej, ikke nitrogen. Nej, stop. Stop. Cancel. Nu laver vi lige hydrogen. Jeg ved ikke, om det er det, vi skal lave. Det lyder rigtigt, ikke også? Jeg ved det ikke. Jeg ved det virkelig ikke. Alright, tilbage igen. Og du vidste typer nu. Okay, hold nu fast. Hydrogen og... Hallo. Okay, vi tager den der. Så det. Prøv at se. Hydrogen og ammonium. Ammonium skulle gerne blive til hydrazine. Der, hydrazine. Ikke også? Så den kører nu. Den arbejder. Okay, jeg er lige ved at farme noget ammonium, fordi det har vi ikke særlig meget af. Vi kan lave det med vores soil centrifuge, men vi skal bruge virkelig meget soil for at lave det. Så jeg huskede, at der var noget i nærheden. Så det er vi fikset. Det er fikset. Så nu har vi lavet der hydrazine, som er fuel, vi kan bruge. Se, der er meget mere tilbage her. Der er meget mere tilbage der. Okay. Men den skal vi så ikke bruge lige nu. Den kan lige være der, ikke også? Så har vi hydrazine. Så er vi på os. Og nu skal vi have lavet vores titanium, eller nitrogen. Jeg fandt ud af det før. Hvad er det? Nitrogen. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af det? Jeg har nu. Nitrogen, det er det her. Det er det her. Ikke også? Sådan er den. Så prøv at se her. Titanium er alt, der skal vi bruge titanium og graphene. Og graphene. Der. Der skal vi bruge graphite og hydrogen. Ikke også? Der er styr på det nu. Der er mega godt styr på det nu. Prøv at se her. Nu tager vi den her. Nu tager vi den her. Yes. Og så kan vi lave graphene. Det er lidt af en proces. Men det har end ressourcer. Fordi nu laver vi den her. Når den er færdig, så burde vi kunne lave vores titanium alloy. Og det er den, det hele handler om, vi skulle lave. Ikke også? Titanium alloy. Det er... Okay, så den brugte hele den her. Ikke noget problem. Nu kan vi lave den her, ikke også? Titanium og graphene. Vi skal have noget titanium. Og kan jeg nå det herfra? Kom her. Titanium. Det er zink. Titanium. Hvor har jeg... Det er alt sammen der. Alright, sådan. Nu har vi den, ikke også? Er I klar? Er I klar til at se titanium alloy? For første gang. Titanium alloy. Vi er klar, spil. Vi er mega klar. Og når vi har den her, så burde vi kunne lave en hydrogen thruster. Titanium alloy. Tak skal du have, spil, for det. Tak skal du have. Så tror jeg, at det er hen, vi lavede den. Der er meget at styr på. Solid fuel thruster. No. Vi har lært den, har vi ikke? Seriously? Har vi ikke lært den? Nej. Okay, den er hernede. Altså. Oxygenator. Kommer til at være hernede. Der. Det er hydrogen thruster. Learned. We learned it. Vi har gjort det. Isbiler. Og vi skal bruge tungsten. Det har vi også. Fordi det her var jo oppe på den første på måneden, vi var på. Der var der tungsten. Så det har vi der. Er I klar? Er I alle sammen klar?
og lige så spændte som jeg. Jeg kunne fra, vi laver den her. Hydrogen thruster. Oh yeah. Oh yeah. There we go. Er I klar? Vi kører du. Det er det, vi skal bruge det her. Hydrogen thruster. Like sådan der. Vi er klar at spille. Du siger bare til, når du er klar. Den her. Og forskellen på den her, at den kører på noget benzin, som vi kan fylde på igen. Ikke også? Så vi kan smide den i her. Det er. Når vi lige har fjernet den her. Det er. Ja. Det er. Alright. Alright. Vi har gjort det. Så den her skal have fuel. Den er reusable, og den skal have fuel. Og det fuel, den skal bruge, er det hydrazine. Lad os lige prøve at lave en af dem. Bare lige for at sikre os, det virker. Hydrogen, ammonium og ammonium og hydrogen. Nitrogen, nitrogen. Nitrogen, hydrogen. Hov, kan vi ikke bare bruge den her? Ikke også? Sådan der. Gør vi det nu? Gør vi noget nu? Og får vi det til at virke, er det så spørgsmålet. Gør vi det nu? Hva? Ding! Okay, hvordan virker det så herover? Fordi der er ikke rigtig noget sted. Jo, det er det her. Prøv at se her. Hallo? Skal være der? Og der er så plads til 1, 2, 3 af dem. Okay, er ingen af dem, hvor lang tid sådan en rækker. Men det tænker jeg, vi finder ud af i næste afsnit. Fordi så bygger vi 3, og så rejser vi på eventyr. Så rejser vi på eventyr, uanset hvad. Hvis du godt kunne lide det afsnit af Astro der. Og glæder dig til at se os fortælle historien. Tør vi til super dem. Tør på like, navn og kommentar. Alt det der nede nu. Men det ved du godt. Det ved du godt. Det er jo ikke, det er ikke første afsnit der, vel? I har totalt styr på det. Uanset hvad. Tak fordi du så med. Jeg håber helt vildt meget, vi ses i næste afsnit.